When every hour could be the last, why would we wait? Why would we wait? Hej, mit navn er David Egebjerg. Jeg har været så heldig at blive nomineret som årets danske mainstream DJ til Danish DJ Award 2015. 2005. Det er jeg virkelig glad for. Det er en pris, som betyder rigtig meget for mig. Danish DJ Award. Jeg vil gerne sige tak til alle dem, som har stemt på mig. DJ's, musikfolk, branchefolk, diverse, det betyder meget. 2015. Jeg skal rundt på en klubtur. Spille 4 diskoteker rundt omkring i Danmark. Du kan se datoer og steder på min Facebook-profil. David Egebjerg! Nu er jeg endelig blevet nomineret. Det er jeg virkelig glad for. Jeg er også meget stolt, men allermest er jeg meget ydmyg omkring det. Så håber jeg selvfølgelig, at vi ses til Danish DJ Award den 30. april i Øksnehallen i København.